og velkommen til min video. I dag har jeg Christina med. Kom her. Godt. Ja. Sådan. Jeg har sådan en Jelly Bean kalender. Ikke rigtig kalender, der er 50 forskellige, så 2 hver dag, så 3 den 24. Det er lækkert. Så har vi fundet en masse Jelly Beans her. Ja. Som vi så vil smage på. Og så skal vi se, hvordan det smager. Skal vi begynde? Ja. Okay, vi starter med buttery popcorn. Altså smør popcorn. Popcorn med smør. Det lyder ikke så lækkert. Det er fordi, ja, de ligner lidt hinanden. Tak. Er det cheese, man siger? Cheese. Ikke den bedste. Og sådan en af grundene til, at vi også laver den her, er, at så kan I måske se, hvad for nogle, der er gode, og hvad for nogle, der ikke er gode. Og det smager engang af popcorn, synes jeg. Det smager heller ikke så meget smør. En lille smule. Så tager vi cream soda. Jeg aner ikke helt, hvad der er, men det er den bare. Ja. Cheese. Den smager bedre. Men den så lige smager af. Den smager sådan lidt af soda. Altså lidt af soda. Altså den smager faktisk lidt faktisk den smager godt, kan jeg sige. Jeg har også en strawberry jam, men jeg har kun 2 tilbage, og jeg vil gerne gemme dem. Nu vil vi kun have 2. Så er der cotton candy, det vil sige candy floss. Cheese. Hvad var det her? Candy floss. Smager overhovedet ikke candy floss. Ja. Men det smager meget godt. Så hvis I ikke kan lide candy floss, spis den alligevel. Den smager ikke af det. Så den næste berry blue, som jeg tror er blåbær, men jeg har også en, der hedder blueberry, så det er en af dem. Cheese. Den smager sådan af blåbær lidt, men ikke særlig meget. Det smager bær. Ja. Og jeg vil ikke sige blåbær. Nå, så er det caramel apple. Jeg vil sige caramel-æble. Det er ikke lige den bedste, hvis du spørger mig. Tag bare den. Det smager ikke karamel eller æble. Ej, den smager kaffe, synes jeg. Så er der kiwi, som... Jeg synes, den smager brunsvær. Jeg synes, den smager kaffe. Og så er der kiwi, som jeg faktisk lige har taget i dag. Vi har smagt dem tidligere. Ja. Kiwi. Jeg glemte lige at sige det. Den smager godt. Smager tyggegummi. Hvad med nogle tyggegummi? Ja, den smager faktisk mere... for eksempel oppe i Roskilde, der er der sådan en butik, der hedder Slik Paradiso. Så kan man få sådan nogle store vandmelon tyggegummier. Sådan smager de. Så er der Trutti Frutti. Tak. Nej, plettet. Ja. Cheese. Den smager tørne. Den smager børnetandpasta. Det tandpasta har jeg er da ret i. Og smager børnetandpasta. Det tandpasta har jeg brugt før, der er mindre. Det gør jeg også. Nå, okay, godt. Ja, så er der orange, det vil sige appelsin. Cheese. Men ikke så er det meget appelsin. Ej, lidt. Nå,
Den næste her, det er strawberry cheesecake. Nej. Cheese. Bare rolig, den smager godt. Måske lidt. Og det smager sådan lidt underligt, synes jeg. Smager ost. Smager ost. Nej. Den næste er bubblegum. Altså, og nu har jeg helt glemt toastet marshmallow. Den skal vi da lige tage. Her, tag. Jeg tager den med flæskpletter på. Den smager lidt af karamel. Mm-hmm. Jeg tror næsten mere, den smager af karamellæble, end karamellæble gør. Ja. Og den næste var tykke bubblegum, som jeg sagde lige før. Tykkegummi. Den smager tyggegummi. Mm. Mm. Det er næsten ligesom at tykke på tykkegummi. Og det er sådan noget, hvis I spørger, hvilket tykkegummi-smag det er, så er det det der lyserøde, når man kan puste bobler med. Ja, det var der kanin på, sådan at puste en kæmpe boble. Den næste er vanilje. Vanilje. Cheese. Det smager ikke vanilje. Ej, det synes jeg. Lidt måske. Mm. Den er god. Den ser vi god for. Så er det blueberry. Som jeg sagde før, var der også berry blue. I må gerne skrive ned i kommentaren, hvis I ved, hvad forskellen på berry blue og blueberry er. Det må jeg godt skrive ned i kommentaren. Cheese. Smager lemon. Mhm. Au. Hvor? Jo, det er klassen. Vi har jo nissevenner. Som min nisse, hun havde puttet citronsaft i en drikkedom. Altså helt op med citronsaft. Og så har hun puttet blå frugtfarve i. Det smager af det der citron. Blå. Og så er der juicy pære. Den anden sidste. Jeg har smagt den før, faktisk. Men I må undskylde, jeg ikke lige laver en beanboozled channel, men det har jeg ikke. Så, cheese. Nej, skal vi ikke sige, nu er det jul, nu siger vi noget andet. Jul! Jul! Hvad er pære? Altså, det er ikke hård pære, men det er det der bløde og saftige pære. Ikke den bedste, men altså, den er okay. Jeg kan bedst lide hårde pærer. Ej, jeg kan kun lide lidt bløde. De hårde, de er bare der. Så er det green apple. Grønt æble. Jeg elsker æbler. Har du spist den? Ja. Ja. Jul! Den smager godt. Mm. Okay, vi kan godt lige... Skulle vi smage den der jordbærsyltetøj? Jeg har også red apple, men jeg har kun én tilbage, skal jeg lige sige. Det er ikke så godt. Så den spiser jeg ikke, den gemmer jeg til den 24. Så kommer der... Ej, helt seriøst. Det er fordi, der er sådan noget plastik ovenpå. Så det er lidt svært at få det af. Ja. 3. Og så... Og hvad var det? Jul! Det var strawberry jam, det vil sige jordbærsyltetøj. Hvad jordbær? Altså, ja. Altså, der findes jo forskellige jordbærsyltetøj. Jeg har sådan lidt sukker i det.
Meget styrligt. Sødt. Meget sødt. Ja. Det smager ikke så meget af den jordbærsyltetøj, jeg plejer at få, men jeg ved jo ikke, hvilken en I plejer at få. Men den er okay. Ikke den værste. Heller ikke den bedste, men heller ikke den værste. Ja. Den aller sidste vi har, det er... Du har begge to været på gulvet, Lars. Nej, det var den, der havde vi godt nok. Nu er det pink grapefruit. Ja. Det er sikkert ikke den, der råber godt. Er I glad? Vi glemte at sige jul. Jul! Den er god. Må jeg virkelig sige. Okay, I kan lige se alle de jelly beans, der er mange, ikke? Okay. Farvel.